hampeplanten, I kan se, der sidder blomsterne. Det er faktisk hampeplantens blomster, også kaldet topskud. Det er dem, man tørrer og ryger som krudt. Den her plante, som jeg lige har høstet, og det gør jeg simpelthen ved at hive hele planten op med rødder, den skal så, inden man hænger den til tørre, lige have klippet de store blade af. Jeg har allerede klippet de fleste, og når man har færdig med det, så skal man finde et sted, der er lidt tørt. Det kan være et fur. I mit tilfælde, så høster jeg det, eller dyrker det sammen med en god ven, og hun har en lille lade her i nærheden. Det er et hemmeligt sted ude på Sjælland. Der hænger vi så planterne op. Når de så er ved at være tørre, så tager vi dem indendørs, får de lige lidt mere tørring. Og så er de simpelthen parat til, at man klipper blomsterne af, ruder dem op. Her på hampeplanten, I kan se, der